Hej alle sammen, det er Holger her. Jeg er super glad for at have fået prisen som årets tennisspiller. Det betyder rigtig meget. Det har været et vanvittigt godt år, og jeg glæder mig sindssygt meget til 2023. Og komme hjem til Danmark og spille Davis Cup i februar, og i maj spille opvisningskamp i Royal Arena. Så jeg kan ikke vente med 2023. Let's go!